Jeg ved, hvor mange Okay, hvilken en har du så på, siden den ikke gør noget? mener du? Gør noget. Armor. Hvilken armor har du på? Det er lige meget, hvilket du bruger, tror jeg. Nej, Nej, prøv det at er kigge det på nemlig. hjørnet, der står visibility, og så bliver den større og større, jo mere du er på. Ja, hvis man tager den allerletteste, så har man næsten ikke noget mere. Næsten ikke, du har haft meget mere. Du har en kvart mere. Jeg er ligeglad. En kvart mere er jo næsten ingenting. Hvad taler du om? Så tager jeg også bare den største på. Nej, der får du sådan meget mere. Hvad taler du om, der får du sådan helt... Jeg er jo nogen Fuck, forskel. i gang. Jeg siger jo ikke, der er nogen! Jeg gider ikke stealth, hvis I skal være sådan der. Jeg tror bare, jeg går ud, hvis I skal være sådan der. Nej, jeg skal ikke gå ud. Jeg tror, når den er inden for den første, du ved, den der er sådan Bare lyd. tag nummer 3. Bare tag nummer 3. Hold nu kæft. Prøv Den er at se sådan min lidt maske. Så hvad hedder det? Så bliver du ikke opdaget. Vi ser hans maske. Hvis du går ud derfra, så bliver du opdaget. Åh, kæft. Er I snart klar? Så tager jeg den her på. Nå, for helvede, I har dem der på. Nå. Men så fint, da, så er det sådan, vi leger. Okay. Så gider du finde en, eller skal du se? Sådan der. Sådan der. Finde en, eller hvad? Jeg gider Jeg skal også hvorfor er du så lav. Ja, det er En meget er rart, når du brugt bare før. så laver en lortelyd. Sådan den der. Nej, jeg har ikke nogen penge. Hold kæft. Jeg har kun 20.000. Nej. Okay. Mathias. Hvad? Du siger, du er pro til stealth, ikke? Nej, jeg siger ikke, jeg er pro til det. Jeg siger bare, jeg har prøvet det før. Jeg siger, jeg er på, hvis de bare lader mig gå ind i bagter. Ja. Jeg tror, du selv er danser med magt, eller? Hvad er det der for en? Det er et bank, where we... Nej, det er ikke bank. Det er Nej, et nightclub, where we house. skal vi trykke ready, eller skal vi se? Okay, we're going to pay a visit to the Tasteful Club and Kom nu. liberate their cash reserves. Du mangler også, Kasper! For the Jeg har manager's altså office, trykket. contain Kom the nu, crowd. Mathias. Make sure we'll leave in one piece. Oh, and there are probably rival Russian mobsters. Skal vi snakke om det, Mathias? I don't want you hanging around that club for too long. I don't trust this to be as easy as Vlad said. Jeg Bare hyder. tage masken på nu, eller? Ja, hvad som er. Ej, til den er seriøst, for fanden. Skal ikke gå. Jeg tager masken på. club and scout around for the office. Hello, good sir. Sorry, guys, Jeg går you're bare not forbi on om the det. list. Ah, whatever. You guys seem like Pas på den der spørgsmålstegn, kom af! Whee! Look for the office, guys. He's on the second Okay, stop! Man stopper ikke, okay? I kører overhovedet ikke efter. Hvis jeg fejler den her, så gider jeg altså ikke spille med. Nej, det skal jeg ikke lige se navn. Vi sætter udelukkende på deres skyld, på grund af, at de bare går ind direkte. Okay, jeg tør ikke gøre noget så. Der er en inde i Kasper, du Europa. kan sagtens komme ind her. Kasper, der er kun en inde i Europa, ham kan vi skyde. Der kommer en. Tilbage. Han gik ind i rummet. Kom med mig. Ikke derhen. Nej. Jo, vi er den bedste i verden. Fuck jer. Nej. Jeg skal gøre med, fordi det kan være... Godt lavet, Rasmus. hands up, head down. Get down. Jeg har fået mus. Hvad? Hvad er der? Let's make that money. Jeg har fået ham. Jeg har nakket ham. Nej, der er ikke noget. Udtegn. security door. Ja. Fuck det, lad os tage den alligevel. Must have a key of his Det kan... Jeg har lige her nogen, der vil have den. Au. Ja, what the fuck? Hvordan kan jeg dræbe en civilian, og skyder på en af dem der? Hvad du skal fedt. Man kan dræbe en civil, når du skyder på ham. Jeg tror altså ikke, jeg gider det her. Taber alligevel. Vi er alle sammen lige hjemme. Down on the ground. Jeg har et kigger. Okay. Jeg kan se det, det BB. Ja. Og vi DJ. Okay, you found it. Now drill that safe. Jeg synes klart, det er Der var du derom bag, Kasper. Hey, Chase, on me. Så vil jeg spille. Jeg ved godt, du skal komme herhen, ikke? Fucking ligeglad. Get down. Hvor er I nederen? Det
er sgu da også til stedet hos mig. Det er kun mig, der kan stå og klare den. Men okay. Det kan jeg ikke klare. Taler du om, jeg går sgu da rundt og skyde folk her? Ja, ja. Det er det bedste verden også. Everybody don't move. When that dead people. Get over here. Looks like they sent an extraction team to free the civilians from here. Hvad laver du? Go back in place. Nu er det buggy. Kasper, gider du at kigge Kasper, så kan vi vemmes for den anden. Nej. Men hvad står der på din maske? Hvis du selv Yes. Gik den anden vej. I love you. Ej, no. Jeg går over på Kasper en taske. Hands up, head down. Kasper, gider du være med? Du kan kigge Kasper så seriøst. Det er en dårlig idé. Hvorfor? Du dør alligevel nu, Kasper. Nå, jeg satte den til friends over. Det kan du bare gå ind og lave det samme. Kan man gøre det her? Ja, escape så settings. Der er nogen, der besøger Ja, så gider du lade være med at være nar. Ja, når I gider lave mand. Hvad taler du om i gang med at spille i? Okay, bare vand. højskud på det rundt. Ja, Mathias er stadig. Det er da rigtigt. Har du ændret det til Alpha Journey? Ja. Et 60. 61. Hvorfor sidder du og støtter, Mathias? Gør det igen. Egentlig han bare sidder og chiller ham. Yeah, baby. Hvem joiner? Hands on Benix. Hvorfor kan ikke se hans navn? Okay. Man får et achievement for at få en af de her sort til at overgive sig. Overskud. Så. Ja, det gør man i hvert fald pæt eller hejst. Vi kommer ind på træet, hvis der er nogen, der har lyst til at skyde dem. Hvis der er nogen, der har lyst til at gå med dem. Skyde dem, sagde jeg. Der er ammo i luften. Nej, der er hemmeligheder i luften. Men jeg kan have moner. Nå ja. Jeg må redde i luften. Nu er det klar. Hvor kan hurtigt ham der have en som fix? Der står Benix. Au! Men han er fix. Han har fikset den. Snød. Vi kan også rundt dernede. Nej, der er ikke salt. Okay, de kommer ind i vinduet. Hej. Nej, Albert. Ja. Ja. Au, der. Jeg er død. Jeg står og sprayer så meget, kan. Gennemspray her. Altså. Nej, nogen af der vil hjælp. 10 kroner. Tak. Godt så meget. Okay, der er første salt nu. Efter det her salt, så kan vi tage pengene ud. Ja, men det passer sikkert med, at ham der gutten ikke noget komme, så skal vi sikkert have til at salt. Nej, så er det sådan en nar. Jeg røg ned igen nu, tror jeg. Du er sgu dumt. Rejs dig op. Okay. Så er jeg sådan noget. Okay, prøv lige at skyde ham lidt længere væk her, som backsack. Den tager 6x. 6. Jeg løber nu. Au. Au, du skyder mig. Undskyld. Har I allerede brugt en hel medic bag? Jeg har ikke taget medic endnu. Det er heller ikke. AO is a goddamn war zone. Det er sikkert Mathias. Ja, han tager bare det hele.
bande ham. HLT, civities present. Evac plan needed. Jeg smider dernede, hvor politiet er. God idé. Tak i lige måde. De kommer ind for taget nu. Det giver just awesome. Se ud til, du hygger dig, Viller. Gør også. Hvad laver du dernede, Matt? Hvor er altid dernede? Jeg tror ikke, du er velkommen dernede til høst. Ej, jeg blev taset. Ja. Jeg kan ikke se noget. Hernede. Nej, du kan ikke hjælpe mig. Hvorfor kan Åh, Tessa nu er vi døde. Jeg hjælper dig, jeg hjælper dig. Nej, han hjælper dig. De tager vores tasker. Ja, taskerne kan. Hvad laver vores tasker dernede? De gik jo. Det var ham der, Benny, der smed dem dernede. Der er en løbende taske. Nu mister vi den der taske. Nej. Farvel, Albert. Kom så, guys. Der er ikke flere hernede. Hvem døde du af? Kom selv. Jeg løber efter tasken. Hej. Morgen. Hej. Au. Hernede. Okay. Men jeg skal bruge med, ikke? Jeg har ham. Jeg har tasken. Nej, det er ikke... Nå, er det der en bodybag? Ja, nej. Money. Fuck dig selv i filmen. Fed lydkende. Vent med at løbe ud, Mathias. Han skulle lige have den. Nå, undskyld Mathias, bare løb. Okay, så lad os holde ud i køkkenet her. Nej, Viller. Okay, så lad os lade være. Bare lad os gå ud, mens der er assault. Assault, det slutter nu. Nå, okay. Jeg har wallhack nemlig. Hvorfor er der slet ikke nogen herude? Det er der også. Der var et par stykker. Et par stykker. Måske er det, fordi vi anden gang er så langsomt om at komme frem. Ja. Kommer du, Mathias? Eller skal jeg? Han halter lidt. Jeg tror, han har brækket sit ben. Kom op på min ryg. Kom. Hop op på bilen og kom op på min ryg. Okay, for du langsom, mand. Kom nu. Du ved jo godt, at det der, det er en bodybag. Prøv at kaste den ind og se, hvad der sker. Vent, har vi glemt en bag så? Nej. Det var godt sagt. Nå. Så tager jeg bodybag med. Nej, jeg tager den. Kan vi have den med til næste level? Ja. Bare gemme den ind i sit hus. Ah, fik den. Vi får nok ikke lige så meget som den, hvis der er overkød. Hey, Viller, Andy er på. Andy, fucking Andy. Det får mindst 90.000. Det tror jeg, får mere nok. Jeg fik præcis 90.000. XP! Ja, jubi, jeg får så mange XP, jeg slet ikke kan bruge dem til noget. Der vil have nogen anden. Jeg kom i. Buksen. Jeg er også det. Og i vores andres ansigter, som jeg plejer at sige. Kom så, Batman. Nej, maske. $15.000. Vi får fandme udbetalt